Så vi kommer værelse 1. Zoe, Haley og Nadia. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the king of it. Vi er kommet afsted. Vi er lige kommet 20 minutter for sent afsted. Det er ikke, der skete. Hej. Det var, jeg vågnede ved at sove. Giv mig en krammer. Det er i hvert fald det, jeg husker. Og så ligger jeg mig ned igen. Og så pludselig tænker jeg, at jeg kan vide, hvad klokken er. Og så får jeg kigget på klokken. Og så er den 6:40. Og jeg ved, at jeg havde sat min vækker. Jeg havde gennemtjekket det til 6:30. Så lige pludselig op med mig. Og Zoe står altid op sammen til mig. Haley sov videre, og Haley vækkede jeg faktisk først, da vi burde være gået 7:45. Vi skulle nemlig, vi skal være ved færgen 10:09, fordi vi skal sejle 20 over 9, og vi har jo handicap, så vi skal være der en halv time før. Lige nu cirka pladsen, og vi er der 8 minutter over 9, så vi er små 20 minutter for sent på den, hvilket ikke er så heldig. Jeg prøver at indhente det, jeg kan, inden for farthastighedens grænser. Jeg havde faktisk godt tænkt bare, at jeg sover sikkert over mig eller sådan noget. Og jeg ved ikke, hvad der skete, fordi jeg spurgte faktisk så ude og hørte på vækket, når jeg hørte. Jeg skal ikke kunne sige, om det har ringet, eller om det har, jeg ved det ikke. Men jeg ved, at, at den har ikke opladt min telefon, kan jeg sige. Så det er måske det, der har sket, jeg ved det ikke. Så nu ser vi, om vi når færgen. Nåede vi færgen? Ja! Og den er kun 4 minutter over 9 nu. Så ja, vi nåede den. Men du skal tage den på. Du skal tage den på. Men tag den på alligevel. Så tag den op. Se, vi nåede det. Kaptajn Tony Jessen, du. Tak, Tony. Vi er kommet på baden. Vi har lige taget ind i en superbrusen for at se, om vi kunne finde pebernødder. Fordi vi har fået lov til at komme tidligere, ikke? Se! Det er vandballoner, ja. Se! Det er sådan nogle krabbestænger, dem har vi allerede. Kan du den her kender jeg. Kender du den der? Den er mega god. Ja, den har vi, tror jeg faktisk igen. Au, ja, ej, det er jo sådan en, vi tit mangler. Den er bare ikke så lang. Nej. Men det er faktisk sådan en, vi tit mangler der ved sengen. Ja. Jeg ved bare ikke, om den her den er lang nok. Vi kan godt købe den her. Det kan vi godt, for så har vi den, så når vi er derhjemme, skal vi det? Ja, vi låner altid, vi må i min. Ja, og der ligger faktisk nogle ting, du har tabt dernede, har jeg set. Ja, der ligger min lille nuttede bamse. Må jeg se? Må jeg se? Fuej! Så er vi kommet. Værelse 1. Zoe, Haley og Nadia. Den anden vej. Sådan der. Så tager vi ind her. Her skal vi bo, Pia. Hvad er det, skal? Nej, se, vi er en rød. Vi er en cirkel, ja. Vi er værelse 1. Ja, må, nej.
Lige om lidt, nu må I godt være sidder til sko og jakker af. Ja, der er to pakker. Hvad er det for noget, vi har fået nu? Det er jo 1. december på onsdag. Pas nu på, skat. Altså, var vi lige i superposen, og der havde de den her. Så nu købte vi bogen. Så nu er vi klar. Der er en pakke der. Skal vi ikke sætte os ned på gulvet? Måske det er nok nemmere. Må jeg åbne den? Ja, nu kan du åbne den der. Og må vi se, hvad for nogle kort vi får her. Ja. Det er spændende. Vi er kommet ud. Vi bor i det her hus, og vi bor jo så om på den anden side, den der længe der. Der er også nogle andre huse her. Sidste gang var her, der boede vi derinde. Og nu ved vi, der er en legeplads her. Han er det ikke rigtigt, Zoe? Ja. Så vi boede i det gule hus. Kom se, og vores lille dyt holder der. Jeg er ikke. Er det ikke en dit? Ja, må jeg. Kan du se legepladsen? Ja. Han er lige der. Ja. Nu vil vi se, og så altså, kan jeg ved, at der er sådan en legerum, der tror, de kan være. Der er sådan nogle børnepassere med, som skal lege med børnene, mens vi er. Så nu er børnene i himlen. Hvor er du god, skat? Hvad er det her? Ej, hvor sjovt. Det er store svampe. Lad os se. Wow, hvor er du sej, så du går op på hængebroen. Jeg skal godt lige komme ud og få lidt brændkrudt af her. Tak for alle jer, der så med på live, når vi lige har lavet det. Ikke rigtigt, Zoe? Du var god til at svare på spørgsmål. Var du ikke? Ja. Kuk, kuk. Prøv lige at gøre det der igen. Du lige gør det, hvor der er en sjov måde at sidde på. Er det behageligt? Ja. Nå? Jamen så hej. Hej. Hvordan kommer man op af den, tror du? Nej, så er det bare det her. Koster penge. Koster det penge? Ja. Jeg vil ikke have vildt. Hvad skal det her? Og hvad så? Nu står du der og danger den. Kan så ikke. Prøv lige at skubbe i rumpetters, du. Giv den ikke her. Gør du også? Haley, har du hygget dig? Ja. Har du set Disney sjov med alle de andre? Ja, sammen med de store piger og talt med dem. Og jeg har også set Harry Potter-masker. Kunne du godt lide det? Ja. Kan du godt lide Harry Potter? Nogle var lidt uhyggelige, ja. Og der var nogen, der sådan... Men en af dem, hvis jeg lige nu mig, de der øjne, de så lignede lidt mig. Nå, var det de der dødsregalier, eller hvad det hedder? Ja. Men, eller nej, døds eller andet. Men det er fordi, at du har Harry Potter kjole på. Er det derfor, jeg alle sammen har snakket Harry Potter? At... Ja, vi talte om den der kjole. Ja? Med de der tatuerne. Nej, skat. Men du har hygget dig hele den her vej. Så er den der pige med hugen, den grønne hugen. Rebecca. Og så har vi pottermasker. Ej, hvor dejligt. Det er godt, du har hygget dig, skat. Ja. Og klokken er mega mange nu, så nu er der altså tur på bad. Og så på ej, det er noget, der er altså oppe i hjemme. Og hvem har vi herinde? Kuk-kuk. Du har siddet med din iPad hele vejen. Hentiden. Ja, nu skal vi i seng. Så nu skal vi være stille. Der kan være, der nogen, der ligger og sover derinde, okay? Hør du det, Haley? Ja. Vi skal være stille, når vi kommer ind. Tak fordi I så med på første dag på kurset, så vi kom først til 11:30, så nu får vi så længe, det betyder, så vi ikke rigtig når morgen på nu. Nu skynder vi lige at se noget. Så giv os lige et like, abonner lige på kanalen, og så ses vi næste gang. Hej!